alle vil gerne være her, og alle har selv valgt det. Man starter på en frisk. Her, der er du bare dig selv, altid. Der er et helt andet fællesskab her, end der er i en folkeskole. Jeg er blevet mere moden af at komme på efterskole, og jeg tror meget mere på mig selv. Jeg synes, det har været mega fedt at have musik her, og se nogle mega gode musikere, der er her. Jeg møder alt, hvad jeg har brug for. Jeg møder musikken, og jeg møder kammerater, som er villige til at spille med mig. Jeg synes, lærerne er rigtig gode til at give en personlige rettelser, og man er ikke bare sådan en iblandt alle de andre. Det lever fuldt op til mine forventninger. Det er super fedt at være her. Store trampoliner, pomfritgraver, almindelige graver, nye fiberbane og en masse airtracks. Jeg får rigtig meget ud af det, fordi der altid bliver gået til den. Alle vil gerne til fodbold, og alle kommer. Jeg har ikke altid haft det super let i skolen, men efter jeg er kommet herop, der føler jeg, at jeg er kommet rigtig godt med. Til forskel fra min gamle skole, så er lærerne mere engageret, man er mere tryg. Det er bare fedt at køre hjem med den der fornemmelse af, at de tror mere på sig selv i dag, end de gjorde i går.